starter. Jeg er hos Ivan Bang over ved Ry, Jylland. Og som I kan se, så er det sådan et fint, flot værksted her med alt muligt og med vognhjul. Og han er nemlig julemager. Ivan, hvad er det her? Hvad er det uddannet som? Jamen, for at tage hele historien på, hvordan det lige havner i med det her hjul, så er jeg uddannet snedker. Oprindelig håndsnedker. Men dengang jeg fik mit svendebrev, så faldt det jo egentlig sammen med, at det overgik til at være produktion. Masseproduktion. Med at lave døre og vindue, køkkenet. Og så hen ad vejen kom jeg til at savne noget decideret håndarbejde. Og lidt tilfældigt, så fik jeg fat i en hestevogn, hvor hjulen skulle laves på. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg måske godt selv lave. Og der var så en karetmager, der boede i nabolaget, hvor jeg sådan fik ham til at hjælpe lidt og fortælle, hvordan det gik ud på. Og så gik jeg i gang med det. Og så er det udviklet sig derfra. Så jeg er ikke hjulmager eller karetmager, men træmand eller træsmed. For træsmed er en fælles betegnelse for dem, der arbejder med træ. Okay. Ja. Så den vej er det gået igennem mange år. For 30 år siden begyndte det vel, og sådan noget, så er det, og så er udviklet sig til, og at det er jul, jeg gør i. Og det er jo så i dag endt op med, at at jeg efterhånden er ved at være den sidste i Danmark, der går roligt med, at Norge er der heller ingen, der gør, så er hele Norge har jeg med også. Og jeg har sågar endda haft en ordre fra Israel også, hvor jeg lavede et par hjul, så det er kommet lidt langt omkring. Nu nævner du Norge, og så er der sådan en kæmpe store hjul her. Det er det. Og de skulle til Norge, ikke? To. Store hjul, de kommer fra Norge. De sætter på en handsome cap. Og hvad har du lavet? En Sherlock Holmes-vogn, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad en handsome cap er. Jamen, se, de er jo... De ser jo meget fine ud. De ser fine ud. De ser fine ud, men... der skal nyt nav i den. Fordi de er jo, jeg ved ikke, hvad der er sket med dem på et tidspunkt, men du kan nok ikke se det der, og det kan du endda nok også. Ja. Det går jo ikke. Der er ikke andet for det hele skilt, at jeg så får nyt navn i den. Okay. De er enten store, de temmelig sikkert for tørre. Alt for tørre. Ja. Nu sagde du, at du mangler noget til at gøre det sådan med hånden. Hvad savnede det? Du savnede det, ja. Da jeg nu kom ind i værkstedet her, så slåede du med en maskine her og lavede det her. Er det også det, du prøver? Kan du ikke sætte lidt på? Jeg kan da, skal vi starte en? Ja, prøv at starte en. Vi starter, det gør vi da. Fordi det er jo det, man kalder en kopifræser til at lave E'er på. Specielt til at lave E'er på, den her. Og den laver jo en gammel E'er på. Den laver en kopi af... Den laver en kopi af... Er den, der sætter heroppe, der sætter en original, og så laver jeg en kopi ned på den her. Altså, du grinede lidt af mig, da jeg sagde, at det var ligesom, man så de der nøgleboder lavet på. Det larmer lidt, det her. Ja, det gør det bare. Det er faktisk mig, der hos. Nu startede jeg jo forkert. Så. Så kører den.
Nu, det vil jeg jo ikke kalde håndværk, det der. Det vil jeg jo kalde mekanisk. Men det er det, du godt kan lide, ikke? Og bare håndtere det med det, altså. Håndværk, jo. I det her tilfælde, så kommer håndværket jo nogle år, den skal så pusses lidt af. Ja. Det er jo nødt til mig. Det er håndarbejde, og få den pusset af, og gjort en, og gjort klar, og lave tab, og sådan noget. Ja. Så der blev det her. Ja, det gjorde det hurtigt. Og så kom er der jo masse andre og maskiner også. Ja, men der stod, okay, vi kan da lige tage den her, der står her også for lidt sjov. Der står fire hjul her. Det er til nogle kanoner op til Anders. Der skal laves... Det kan man jo tydeligt se. Ja, de trænger. Ja, de trænger. Trænger. Ja. Så hvad har vi ellers at ske herinde? Hvis vi holder os i hjul... Det må jeg jo se. I hjulbranchen, så har vi jo sådan en maskine der, som er... Man kalder det en hjulmaskine. Og man kan faktisk... Man kan sådan næsten lave alt det, der er nødvendigt til et hjul også på sådan en maskine der. Man laver navre, borer tapper, laver taphuller i nav og alt, hvad der er. Det er sådan lidt en kombi-maskine, kan man godt kalde det. Så er du et hjul der. Den er også til Norge, ja. Også til Norge. Den her posthjul. Jeg ved, det er jo så det, der er ved, at mange af de hjul, jeg har, det ved jeg ikke engang, hvad de er til. Nej. Fordi jeg ser jo ikke vognen. Nej. Så jeg ved ikke, hvad vognen er til den der. Det ved jeg ikke. Der skal lægges gummi på også, kan jeg se. Der skal gummi på, ja. Jeg skal have... Den skal strammes lidt i jernringen. Jeg skal have jernringen af. Den skal lige strammes lidt sammen. Den er, okay. Den er lidt løs. Og så skal der gummi på igen. Ja. Men det, altså, så du kan varme jernet op også? Der bliver jo jern, ja, det bliver lagt på varmt. Det er nødvendigt, for det kan, ellers kan det ikke holde. Ja. Det duer ikke. Der er nogen, der springer lidt over og bare svejser det sammen. Nej, det er nødt til at lægges på varmt. Så det er, men der gør jeg det, at jeg tager ikke kun sådan en, fordi det er lidt at spilde tid at kunne have en, men når man skal lægge jernring på, så er det nemmest at have nogle stykker i gang. Ja. Så har man processen, man skal have hvor det varmet op. Hvor har du fået alt værktøjet og udstyr fra? Finder man rundt omkring. Finder man rundt omkring. Det kan samtidig være lidt svært at finde, finde værktøj. Mig, der sådan lidt maskiner, det stod måske bare i vejen. Det blev kørt det gamle jern. Der er smidt så meget væk af sådan noget. Og går vi over i håndværktøj, der er så mange, der samler på håndværktøj, så det er heller ikke engang til at finde. Okay. Men ellers har jeg jo sådan, jeg har jo nu efterhånden det, der skal bruges jo. Sådan, så, det var sjovt. Det sidste, jeg egentlig har fundet, det var... Var ikke noget med, at du fik noget over for Karlsberg også? Jo. Men det har jeg ikke... Der har jeg ikke noget her, for det er gået til den gamle by alt sammen. Okay. Det er har ikke noget der. Fordi, nej, det står op i den gamle by, fordi det gør ligesom mere mening, det kommer derop, fordi at de siger, jeg bliver nok ikke ved. Ti er evig, fordi der er jo nok en slutdato, og jeg er jo op i årene, så det gav ligesom mening, det havnede op i den gamle by, fordi de ville videreføre det. Ja. Og der er nogle gutter deroppe, der vil og kan og sådan. Så. Det er det, står ude på Carlsbergs gamle museum, nemlig, som nu er ved at det er, yes, der hentede vi det hele derovre, alt det over for Carlsberg. Så det var rigtig godt. Det var faktisk rigtig godt, fordi vi bruger noget af den gang imellem. Så kører de står op i Randers, så kører det op. Og... Nej, jeg har i mange år ville finde sådan noget værktøj som det her. Og det er... Og det har jeg ikke kunne finde nogen sted. Ja, det er karetmagerværktøj, det her. Det er specielt karetmagerværktøj. Jeg har ikke kunne finde det, fordi der er mange værktøjsnørder, der går og samler håndværktøj. Det har de samlet til sig, men så fandt jeg alt det her. Det er til at lave noter med. Man kan lave en not i. Og hvad er en not? En not bliver vi nu for. En not. Er det, man sætter ind for at holde træet på plads, eller hvad? Nej, det...
det her, det er jo en fyldning, der sidder ind i den sidder ind i en not her og hernede i noget massivt træ, der er i begge sider. Så det her, det er en fyldning, der sidder ind. Det er sådan en tynd plade, den er ikke ret tyk. Den sidder i en not hele vejen rundt i kanten der. Okay. I sådan en rund pind der kan man jo ikke bruge en almindelig nothøvl. Der er man nødt til at bruge sådan en her. Ja. Fordi den kan man jo køre i de rundinger, der nu har. Ja. Så det er det specielt karet med værktøj, det her. Okay. Jeg får nok ikke så meget brug for det, det er sådan andet. Men nu er det jo. Nu har jeg det. Så har det et par vogne stående heller, det vil sige. Nej, der står kun én. Den ene, men det er jo en. Den er jo moderne. Det er op til den gamle by. Den har jeg lige sat nogle nye fjeder på. De var gået til. Så okay. Den så var ikke så en. Passageret op. Ja, den er jo ikke så voldsomt interessant. Men det er jo en, det skal jo holdes køren derop til jo. Den der, det er en kane, der vender på hovedet til Norge. Okay. Der skal sættes i stand. Og hele understilten er skilt af, og alt jernet er sendt til sandblæsning. Så der er kun selve kassen der. Det er sådan set det eneste, der er set lige nu. Så nu skal den lige slibes af, og sådan, og så skal have, men nordmanden vil jo gerne vide, hvad det nu koster for den her lavt, og den skal polstres og mære og gøre ved, og jeg ringer op til manden og siger til ham, det koster altså så og så meget, det skal du regne med. Og så siger han, det er altså ikke så tit nordmanden siger det, men så siger han, det er jo godt nok mange penge. Ja. Men kan jeg ikke selv male, vi er nødt til lige at have det, Har de talt lidt ned? Siger, jo, okay, siger, det må vi jo prøve. Så den skal bare polstres her i Danmark, og jeg skal lige have det maling af, og han slår ned og sådan noget, og så skal det hele sammen, så skal han op til ham, så maler han selv. Fordi det blev alligevel for dyrt. Ja. Det er jo det her, at de render op i nogle voldsomme tal, når man går og opererer med sådan noget. Ja. Det gør bare. Det er jo... Ja. Bare polstring til sådan en der snakker vi jo omkring 25.000 til sådan en, og man kan jo så også se med hestevogn, priserne på dem, de er bare gået i den forkerte vej. De koster jo ingen penge der. Og jeg har lige lavet en i stand til Norge, en hestevogn, hvor jeg lavede det hele på. Det blev til mange penge. Men når man begynder så lige at tænke, at der skulle nyt gummi på hjulen, så var der 6.000 kroner væk til det. Så skulle en polstre, så var der 15.000 kroner væk til det. Bare sådan to ting. Ja. Så er man hurtigt op i noget. Det går bare så stærkt. Ja. Og bliver voldsomt dyrt. Og når så man ser på, at man kan faktisk købe en tilsvarende vogn, dog godt nok brugt, men i pæn og fin og ordentlig stand, og også at lave de stand, jamen dem kan man så jo finde helt ned til 3, 4, 5, 6.000 kroner. Ja. Så det er vilkårene i dag. Sådan er det. Sådan er det blevet under. Det er det jo ikke. Men så er der jo dem, der vil have noget lavet i stand nu i det her tilfælde med den der til Norge. Jamen den havde han. Der var en historie af en for ham, og derfor ville han have den lavet der. Og det er jo fair nok, at man... Der kan jo være nogen, der synes, at det har været min bedste fars vogn, den vil jeg have lavet i stand og sådan. Ja, det er jo fint. Det er jo fint og godt. Har vi mere skæg at fortælle herinde, Jørgen? Du har taget en masse billeder af alt det værktøj der. Så det er dokumenteret? Rundt på alle ved. Der hænger så meget op på, Der hænger så meget op på... Men det er jo så værkstedet, så jeg synes faktisk, at vi laver en pause, og så går vi over noget andet, så går vi over, for du har en kæmpe stor vognsamling også. Så går vi over og kigger på den. Okay.